Kære alle sammen, julen nærmer sig, og i den anledning vil jeg gerne sende alle jer på Korsagergård mine allervarmeste ønsker for højtiden og for nytår. Jeg besøgte jo Korsagergård tilbage i februar, og det var en stor fornøjelse for mig at opleve og høre om alle de ting, I laver, og som I gør på Korsagergård. Kreative værksteder, forskellige motionshold, læsekredse, fisketure og smørbrødsklubber. I har gang i rigtig mange ting, og det synes jeg virkelig er inspirerende og var en dejlig ting at opleve. En særlig tak skal også lyde til 3 af jer, som har sendt motivforslag ind til mig, som jeg kan bruge til det julekort, som jeg sender ud til nær og fjern. Jeg er endt med at vælge et meget smukt motiv af Annette Krage, som nu pryder de julekort, som jeg sender ud her ganske snart. Så tusind tak for bidraget, både til dig, Annette, og til alle andre, som sendte forslag ind. Om lidt står den jo på flæskesteg, rødkål, risalemang, eller hvad man nu har af traditioner rundt omkring i landet. Det står også på julelys, som indvarsler, at vi med solvejret igen går mod lysere tider. Og jeg vil bare ønske jer alle sammen en glædelig jul, en glædelig højtid og et rigtig godt nytår.